Mennesker har til tider eftertragtet den. Vi har skrevet om den. Vi har offret os for den. Vi har elsket den. Vi har beundret den. Vi har endda slået ihjel for det perfekte udseende. En pige fra Ukraine ved navn Valeria Lyukhanova har brugt hele 5 millioner kroner på plastikoperationer. Hun har fået lavet større bryster, tyndere hals og tyndere talje. Hun har ændret på hendes ansigt og mange andre ting. Nu skal vi ind og besøge Sandy, der er et levende bevis for en pige, som stræber efter det perfekte udseende. Hun er blevet inspireret af Valeria Lyukhanova. Hej, det er os, der er fra TV2. Vi er kommet for at interviewe dig. Ja, tak. Hvorfor har du valgt at få lavet plastikoperationer? Altså, jeg har altid været dybt fascineret af Barbie-dukker, og som lille havde jeg 100 af dem eller sådan noget. Og jeg har altid godt kunne tænke mig at have et udseende som dem. Og da jeg så Valeria, hende pigen fra Ukraine, tænkte jeg, wow, sådan vil jeg virkelig også bare rigtig gerne se ud. Og så fik jeg nogle plastikoperationer, og ja, jeg er blevet rigtig tilfreds. Har du været utilfreds med dig selv, siden du har fået plastikoperationerne? Altså, jeg har aldrig været tilfreds med mit udseende. Så plastikoperationerne har hjulpet mig rigtig meget, og nu er jeg fuldt tilfreds med mit udseende. Har du nogle grænser inden for plastikoperationer? Nej, så længe man er glad for det, så er der ikke nogen grænser inden for det. Hvad siger dine venner og familie til det? Altså, jeg har ikke set min far siden den første plastikoperation, fordi at han ikke synes, det er en god idé, og synes, det er rigtig dårligt. Men min mor, hun er min bedste veninde, og er der altid for mig i tykt og tæt. Mine venner og veninder, jeg har mistet ret mange venner og veninder, efter jeg fik de første plastikoperationer. De synes ikke, det var særlig flot og godt, men jeg har stadig nogle få veninder tilbage. Hvad synes du om plastikkirurgi? Altså, jeg synes, det er noget af den bedste idé, eller en af de bedste idéer, der findes. Fordi hvis man er utilfreds med ens udseende, kan man lige få lavet det op, så det synes jeg er rigtig smart. Men tak fordi du må svare på spørgsmålene, og tak fordi du må komme. Tak. Hej. Hej. Velkommen til. Ja, tak. Hvor vil du som plastikkirurg stoppe en patient? Altså, vi stopper altid, når det begynder at skade på patienten. Men altså, det kan variere meget fra krop til, altså, hvor meget det kan holde til. Har I nogle regler, som I skal overholde? Ja, altså, Sundhedsstyrelsen har nogle regler, som vi skal overholde. Og det indebærer blandt andet, at kosmetisk behandling skal være altså for patienter over 18 år. Og ved større komplicerede kosmetiske behandlinger, som f.eks. brystløft, der skal patienten efterfølgende indlægges til observation på klinikken. Og under indlæggelsen skal den ansvarlige læge eller stedfortræder ved samme kvalifikationer kunne tilkaldes inden for en rimelig tid. Tak. Tallet af mennesker, der vælger at få plastikoperationer, stiger hvert år. Der udføres årligt ca. 30.000 kosmetiske indgreb i Danmark, og hver 12. dansker har fået udført et kosmetisk indgreb.